Jamen det synes jeg, at man har styr på sin hverdag, og at man skriver ting op. Jeg skriver selv har en påmindelsesliste på min telefon, for at jeg føler, at jeg får det hele til at hænge sammen, og jeg har koordineret altid i min hverdag, så det er livskvalitet for mig, og at man også har masser af venner, man altid kan holde fat i, så det ikke bare er Facebook-venner, men også en nær gruppe, man lige kan tage fat i som en studiegruppe, som er god til, hvis man skal læse sammen, og så at de er gode til, hvis man lige skal ud i byen og hygge sig der, så kan man også tage dem, hvis det skal være. Så ja, det er sådan, jeg definerer det som, at styr på hverdagen, og så have vennerne ved sin side, plus familie selvfølgelig. Så det. Jamen det er de mennesker, der er rundt om mig. Det er alt det, man nu har i sit liv, og man står op til med glæde i øjnene. Det synes jeg da ikke. Altså hvis det virker, så synes jeg det er jo godt, fordi jeg synes jo det er forkert at fejlmedicinere folk, hvis ikke har brug for det. Så ja, det synes jeg da er okay, så det på den måde. Så du er sådan åben over for det? Ja. Det er godt. Ja. Vi vil gerne spørge dig, hvad er livskvalitet i din verden? Jamen, det må være at have det godt og være glad. Det var sådan et meget kort svar. Det er lige sådan det, der lige falder dig ind. Ja. Hvad tænker du ellers? Jamen ellers så, når jeg hører ordet livskvalitet, så kommer jeg altid til at tænke på alt det, vi får at vide på pædagogseminaret. Nu skal vi hjælpe en masse mennesker med, at de har det godt. Okay, så det er sådan en del af dig, du gerne vil have ud, at du gerne vil hjælpe og være noget, og det er livskvalitet. Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg tænker bare, at livskvalitet, det er jo kort sagt at have det godt. Men det er jo fantastisk. Ja, det ved jeg sgu ikke om det er. Det finder vi nok ud af. Nå, men så vil vi også gerne spørge sådan til placebo, om du tror på det. Hvad tænker du om det? Jamen, det tror jeg på. Jeg tænker, at de der 2 Panodil, man tager, det er bare et eller andet pulver, og så tror man, at det hjælper, og derfor hjælper det. Så simpelt kan det gøres. Ja. Du vil stille mig nogle spørgsmål? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Først så vil jeg gerne lige spørge dig, hvad er livskvalitet for dig? Altså først vil jeg lige sige, jeg hedder altså Helle, og jeg er hospitalspædagog og fotograf og klovn i udlandet, og nu er jeg her. Og så vil jeg lige sige til dig, du spørger om livskvalitet. Ja, det er godt nok et stort spørgsmål, du stiller mig der. Livskvalitet, det er, synes jeg blandt andet at have en dejlig familie, gode venner, og livskvalitet er også for mig at gå ud i naturen og være, altså vandfald, det kan jeg rigtig godt lide. Sidde i vandfald, det synes jeg er fantastisk. Som jeg gjorde der efter den 11. september i Amerika. Det er jo, altså, men jeg tror, at livskvalitet, det er der, hvor man er sammen, og man har udveksler. Og jeg kan godt lide at udveksle sådan dybe ting. Det giver livskvalitet for mig. Derfor har det også været meget meningsfuldt at arbejde på børnekræftafdelingen, fordi at børnene der, de er jo ramt meget alvorligt. Og så man kan få nogle rigtig gode snak, og det er vigtigt, synes jeg. Jamen altså, jeg synes jo, at den er i forhold til, at man skal forske og hele tiden blive klogere, jamen så bliver man jo nødt til at bruge placebo-effekten, fordi man er jo nødt til at finde ud af, jamen dur det her, vi gør, og patienterne bliver jo altid informeret om, at de kan vælge at være med til enten at få, de ved det ikke, om de får en kalkpille, eller der er en anden en, der får en kalkpille. Altså, så de er jo, man er selv med til det, og tage en beslutning om, at man vil deltage, ikke?
Jeg kan kun sige, at jeg tror, det er en stor hjælp for udviklingen af bedre behandling til os alle sammen. Så det tror jeg på er en